så bloggen, og velkommen til denne video. In today's episode of Snipper Nation, der har vi fået Rix og Reiner på besøg. Vi er bare i garagen i dag, jeg tror måske vi skulle tage billeder senere og så videre. Så vi kunne lige få en lille hyggevlog af det. Og så kan vi lige reveal, for jeg har jo købt en ny bil. Jeg har delt lidt på Snapchat og Instagram. Nogen ved hvad det er, nogen har gættet på, at det er min hvide drifter, jeg har fået tilbage. Der kan jeg sige, I er meget langt fra at være rigtig. Det er overhovedet ikke den. Den får jeg sgu nok aldrig nogensinde tilbage. Og hvis jeg gør, så går det op til 3 år, før jeg finder ud af noget med det. Så det er ikke den i hvert fald. Men vi er lige kommet hjem fra, eller jeg er lige kommet hjem fra arbejde. De er kommet ud. Der er lige arbejde her. Så vi er bare i garagen. Så jeg tænker bare, vi kan i hvert fald starte ud med, at der er en der... Der er et par stykker, der bliver ved med at spørge, hvorfor at der er 3 pedaler i den her, når den er automatgear i min lillebrors bil. Vi kan lige vende kameraet om her. Se, der er 3 pedaler i en automatgear. Det er simpelthen fordi, at min lillebror, han har brækket nakken for et par år siden. Så han kan ikke gå rigtigt, så han er larm i... Det må være i højre side. Han er larm i højre side, så han har kun følelse i venstre side. Men han kan godt gå, det ser bare mærkeligt ud. Det har nogen måske lagt mærke til, andre har ikke. Så derfor så må han kun køre bil med den her fod. Så speeder og bremse, speeder og bremse. Så det er derfor, at det er byttet rundt. Rimelig simpel historie. Han var blevet lagt på en trampolin, brækket nakken. Og nu er han for evigt handicappet, ligesom mig. Så det er jo godt nok. Men ja, ellers så er vi sgu bare i garagen. Så det er blevet lækkert. Drengene diskuterer med elektricitet. Elektricitet? Der er ikke nogen, der kalder det. Jeg ved ikke, hvad det kaldes, men det... Vil I montere en lampe på min bil? Og Greiner, han skal have monteret en lampe. Det gider jeg ikke at gøre. Men master of power, drenge. Jeg tænker bare, at vi kan springe direkte frem til, at vi revealer min bil. Så der kommer montage af det. Men ja, som I kan se, så er det sgu en, til dem der ikke ved det i hvert fald, det er en Nissan Silvia S1380SX, for at være præcis. Jeg tror i hvert fald, det er en 180SX, men jeg ved det sgu ikke. Men det er min nye bane driftbil. Vi skal være ordentlige mennesker og gøre det på banen, når vi lærer vores fejl. Så det må vi tage med og rejse panden. Så derfor må vi sgu gøre det på en bane nu. Så jeg har købt den her højrestyret Japsobil. Grunden til at jeg ikke har købt BMW. Det er fordi, at alle gør det i BMW, så jeg skulle være anderledes. Så jeg købte den her. Så har jeg faktisk lige fået hentet. Jeg har haft noget tid nu, men jeg har lige fået hentet bodykit ind i går. Altså forskærm, kofanger, sideskytter og bagskærm. Der sad bagskærm på forvejen, men jeg var bedre lige dem her. Men ja, det fik jeg hentet i går, og så kører jeg endelig med vilden, hvor den ikke bare ligner herværk uden forskærm. Den ligner stadigvæk herværk. Den skal lige have noget maling. Noget folie, nogle andre hjul, noget sænkning osv. Der skulle sidde vinkelkæt på den, der sidder bagbord på den og bagtøj og alt. Så vi skulle have bygget bur ind. Hvis der er nogen, der er eksperter til det, så må I gerne lige skrive kommentarer og skrive til mig privat. Og så skal vi have smidt en motor ind. Der skal selvfølgelig BMW motor ind. Det holder. Det ved vi jo, hvad er. Og så mangler lige lygt. Har vist fundet en. Men ellers så ja. Nissan Silvia. S13 driftbil. Så det tror jeg, det bliver mega fedt. Så kan vi lave noget build series. Nu glemte jeg faktisk, jeg planede mig egentlig at skulle blogge, at jeg lavede kofanger og alt det der lort i dag, men det kom jeg sgu bare fra. Så. Men ja. Det er det nye. Så må vi se, hvad fanden fremtiden den bringer med den. Der er allerede pillet kabinen, så jeg skulle have shoppet nogle sæder og noget raft, og så skal der laves spur i den, der skal laves hydraulisk håndbremse i den, altså alt det der drift halløjse der, så vi kan komme ud på banen til, jeg har et lidt drøm om, at vi kan nå det til DOB næste år, men vi må se. Nu
Det yder okay. Der mangler lige noget spoil bagpå, og så videre. Og så skal det sgu nok blive godt. Det håber jeg i hvert fald. Og så, ja. Jeg kunne smide en anden spoil på, men det er til Kobane. Den kommer aldrig nogensinde ikke fra Kobane af, for det synes jeg er det fedeste. Men et stykke silver. Så nu er vi da i japserverdenen, nok. Kan man sige. Men ja, det er faktisk Overboost Drifting, hvis folk ved, hvem er hans gamle, fandt jeg så ud af. Der er en masse klistermærker her fra hans sponsor af. Jeg tror, det er hans sponsor, eller også er det hans sponsor, der fjeder det sgu ikke. Så hvad snakker I om? Snak bare om, du er på manden, ja, det er godt til dig. Hvad snakker mine patter? Men jeg tænker bare, at vi opdaterer, når der sker noget mere. Så følg med. Prøv lige at se, hvor gøn vi har forvasket biler. Prøv at se Kreiner, hvor vild han er. Han står bare og vasker sin bil. Fuck, min hjul, de ser seje ud. Det er min hjul. Det er Kreiners. Ej, nu kan jeg ikke bruge den på lakken. Cirkler, det har jeg hørt er godt. Du skal lige huske at dyppe den ned i vandet. Hvor vandet? Ja, lige der. Ja, det er så. Jeg har faktisk hørt, at det er sådan, at alle med showbiler, de vasker biler. Det er også sådan, at sige. Ja, lige præcis. Ja, der bliver sgu vasket bil, selv Michelle er i gang. Der er nogen, der skal have en sten her. Der skal vi. Der er tæt. Jeg kan da ikke få den ud. Hvad? Jeg kan da ikke få den ud. Jo, gør det. Hvordan skal jeg få den ud? Tag noget og få den ud. Nej. Jeg vlogger dig. Som I kan se, Michelle, hun er meget brun, for hun er kommet hjem fra ferie. Prøv at se, der er nogen, der har spraymalet på min fokofanger. Det er ikke mig. Jo. Det er det overhovedet ikke. Jo, det er. Kan du ikke huske, at du spraymalede den anden læbe? Nej, det kan jeg ikke huske. Det kan jeg. Jeg har fået den seje spoiler på. Fordi vi skulle ud og tage billeder, og så skulle jeg lige den der på i stedet for. Og den er blevet vasket, så den ikke er sådan mega støvet. Så den ser det okay. Nu bliver forrundt, så det ser pænt ud foran, når vi skal tage billeder. Så tager crime writers her. Så skal vi ud og tage billeder et eller andet sted. Jeg ved ikke lige hvor. Men det skal da nok blive godt. Og det er Mr. Fotograf Simon Rix, der tager billeder. Så det skal nok... Jeg ved egentlig ikke, om vi skal tage billeder af Greiners, men den ser fresh ud. Fuck, den ser bare frisk ud, Greiner. De hjul der, jeg går på video. Hold kæft, hvor de bare skinner. Det er fordi, jeg har pudset. Ja, de har lige fået med autosol. De har lige fået med... De har fået med autosol. Er det ikke rigtigt? Hva? Vi har poleret med autosol. Jo, autosol. Ja, ja. Ja, ja. Lige her. Super rigtig langt ind lige der. Se pænden af det. Fuck, en perlmorslak, hva? Så skal du gå meget langt tilbage nu. Skal du stille op, hvis vi starter med indkørslen og filmen ned? Ja, så ser den pæn ud, hvis vi går langt væk fra den i hvert fald. Og min lillebror, han har fået en Skoda. Så Andreas, han har fået en Skoda. Det kan ingenting. Der er ikke så meget mere at sige. Men jeg tænker, vi opdaterer, når vi kan ud og tage billeder. Følg med. Men så blokker nu, vi skal komme ud og tage billeder. Sådan holder bare der med en solnedgang ude på sådan en lang vej her med noget vand. Jeg ved det ikke, det er i hvert fald noget. Vi har lige taget en masse billeder, hvor Simon har sættet som psykopat. Hvad skal jeg gøre? Er det meningen eller hvad? Ej, det er fordi jeg er tyk. Er det Michelles bukser, du har fået igen? Ja, det tror jeg. Ej, det er det sgu ikke. Jeg ved det ikke. Men det er today's thumbnail. Lige der. Bum. Så nu venter vi bare på Michelle. De kørte åbenbart, fordi de skulle tisse, så de åbenbart kører langt væk. Men de kommer vel nok en dag. Blev det godt der? Ja, det synes jeg. Det var meget bedre rolling. Ja. Det er tight lige her. Så, fuck, den er bad. Den er i hvert fald på min blog her. Den kan der noget. Det er ikke lige så sejt som en Silvia, men det er der noget. Men jeg tænker, at vi filmer, når han skal lave mere psykopatkørsel herude. Det er jo en trappe. Ja. Pas på den knald! Røde gummibåd, og det er en gummibåd. Så er der lige lidt vibes. Men vi opdaterer lige om lidt. Copyright. Hvad så, blokken? Så vi skulle hjem igen. Vi har sgu taget nogle billeder. Billederne må I sgu lige følge på Insta. Snap Nation. Eller Michelle.e36 eller Simon Rix. Det er ham, der er fotograf, så hvis I skal have skudt nogle mega fede billeder, så vil jeg anbefale, at I kontakter ham, for han er virkelig dygtig.
Og han er egentlig på til alt, faktisk. Vi tager altid en masse dumme, sjove billeder også. Men ja, alt er en super fed dag. Og ja, langt om længe blev den bil her revealed. Den har jeg da haft i et par uger nu, tror jeg. Jeg håber, I synes om det. Det er lidt anderledes end BMW. Jeg har altid drømt om Ryan Silvia. Det blev så en driftbil i stedet for en gadebil. Så må vi se, om vi kan holde det kun til driftbanen. Den her skal i hvert fald kun med en driftbane, fordi der er ikke afgift på. Så det er decideret en banebil. Og så kunne man også komme væk fra vejen og gøre det. Så forhåbentlig kan vi nå at lave alt færdigt på den. Man kan sige, nu har vi fået bodykit på. Så nu er den pænt udvendig. Den skal lige have en gang maling og lige have fikset noget glasfiber, hist og pist. Sådan noget der. Og så lige flækket der og sådan noget. Men det er småting i forhold. Altså, så skal den lige males og have noget folie og noget livery. Så skal vi have noget bur i den. Og have en motor i den. Motor har jeg faktisk til den. Så der skal vi bare i gang. Men ja. Det vigtigste for mig var lige at få bodykittet til den. Og nu har, kan man sige, når jeg har fået bodykittet. Så nu skal vi bare i gang med at bygge bilen. Jeg håber, det er noget for jer. Jeg ved godt, det ligner et lige nu, men forhåbentlig ikke særlig meget længe. Får den lov til at få bilen lige. Men ja, hvis der er nogen, der kender nogen, der kan finde ud af at svejse et bur til sådan en bil, så må jeg meget gerne skrive ned i kommentarerne og kontakte mig privat. Det kunne være lidt sejt. Men ja, nok om det. Alt i alt, super fed dag. Reveal. Og det var det. Så tusind tak, fordi I har set med. Smid lige et like og subscribe til kanalen. Det hjælper en hel del. Ja, så i weekenden står den så på autoshow og race days. Og autoshow endnu en dag. Så der tænker vi får noget mega fed content. Det håber jeg i hvert fald på. I år vil bilerne ikke være inde til autoshow. Desværre. Men jeg må jo se, om jeg ikke kan finde Martin og arrangere noget med næste år. Fordi at, vi har i hvert fald en bil over, der vil være autoshow-værdig. Og et projekt med den der gør, at den også vil være lidt autoshow-værdig. Så det må vi se til næste år. Men nok om det. Like, subscribe, og ses vi næste. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25. I'm thanking God for letting me see in 26. Shit. Real shit, nigga. Nigga, that's real shit.